Hej. Vi har lavet en lille pretzi om sandrevlen ude ved Ølsmagle, som jo er et meget unikt eksempel på succession. Og det her, det er vores pretzi om de forskellige plantearter og samfund, der er på de forskellige steder ved sandrevlen. Ja, og her har vi Even. Ja. Og her har vi noget tang, som er næringskilde til det, som skal gro op på stranden, når det løsriver sig, eller rådner nede i vandet, og så det bliver spillet op. Og så kommer der til at gro planter, på grund af, at det giver næring, når det ligger deroppe på stranden og rådner. Ja. Og så når det bliver skyllet op, så ligger det der, og så vil det ligge der og rådne og lugt. Og så vil det give næring til de planter, der skal gå længere op på stranden. Ja. Så som vist her på Hvidklippen, hvor der gror en hel masse planter, som har fået næring fra det tang og hvad andet ellers plante og dyre organiske materiale, der vil være blevet skyllet op. Ja. Og så har vi strandengen. Strandengen er, hvis du spørger mig, det mest livsfyldte samfund, som der er ude ved Ølsmagle, ved sandrevlen. På strandengen, der har vi klitroser. Og klitroser, de gror sjovt nok på klippen, som de så også hedder, klitroser. De kræver ikke særlig meget næring for at leve, så de er ret hårde planter. De kan godt overleve en hel del. Og vi ser dem have overtaget en stort område af beplantning derude. Og så har vi hedens blomster her. Der er rigtig mange blomster ude på heden, hvilket gør, at det er svært at identificere dem alle sammen. Men vi har i hvert fald nogle, hvis vi kommer ind her, nogle kløver herover, ser jeg. Måske også noget smørblomstvæsen, og noget lyng ser det lidt ud til, og noget siv. Men vi har ikke lige kunnet identificere dem alle sammen. Så har vi forplantning. Mere forplantning. Igen har vi ikke lige kunne identificere dem alle, der er så mange. Men det ser sådan her ud på et kæmpe enormt område, som er dækket af det her. Så har vi hedelyng, som vi godt kunne finde. Og hedelyng, den er også rigtig god. Lyng generelt er rigtig godt til at leve på sådan nogle områder, og til at overleve nærmest, til at klare sig på så sparet et underlag som det. Og så rykker vi os over til de efterfølgende træer. Når man ser på successionen, når man ser på strandprofilen, så starter du jo ud med vandet og så sandet, så det opskyllede tang. Og så langsomt kommer du ind over nogle af de mere basic planter og livsformer, som så langsomt går til de større, du så klitroserne og lyngen. Og efterfølgende af det, så vil der komme ting såsom birketræer, som vi har her. Der er et lille birketræ her, som er i gang med at vokse stort og stærkt. Og så vil der vil komme krat. Der er rigtig mange krat ude. Større krat. Store krat. Som en dag vil blive til skov. Ja. Og så har vi hængepil, som vi kan se her, kan være et stort træ, som har haft masser af næring og energi til at gro så stort, og nu har det jo masser af sol, som det kan bruge til at vokse endnu større, og sikkert også masser af næring i jorden. Ja, og med hængepilen afslutter vi som successionen, fordi en gang hvor hængepilen står, der var der vand, og så igennem tiden, så så har der samlet sig en hel masse sten og sand, og langsomt er hele revlen kommet, og alle de små planter, som vist tidligere, og nu er der i gang med at komme skov.
Og om 100 år, så kan det være, at der er vand igen. Eller mere skov, meget skov, stor skov. Så det er afslutningen på vores pretzi. Ja. Godt så. Den slukker jeg den. Har den overhovedet kørt? Hvor er den? Den har ikke kørt. Har den ikke kørt?